Hej, velkommen til Motion Awareness Day 2021. Jeg er Niels Bakke, psykolog, privat praksis, leder af Institut for Emotionsfokuseret Terapi, og jeg er også mindful meditationslærer, uddannet hos Jack Kornfield og Tara Brack på Mindfulness Meditation Trainer Certification Program. Jeg vil tale lidt om mindfulness på følelser. Og i anledning af Emotion Awareness Day, så er mindfulness en fantastisk måde at kunne være opmærksom på ens følelsesliv. Og det er en opmærksomhed på følelserne, hvor man mærker dem her nu, i øjeblikket, i meditationen. Mindfulness handler jo om at være til stede i nuet, være til stede og opleve, hvad der optræder i opmærksomheden. Mindfulness meditation er til forskel fra koncentrationsmeditationer, indeholder en åbenhed over for hvilket som helst indhold, der dukker op i opmærksomheden. Og det gælder også følelserne. Men man kan også vælge at opmærksomheden dvæle mere ved nogle af de fænomener, der optræder i opmærksomheden, herunder også følelserne. Og det giver en anledning til at kunne opleve og mærke, hvad man har det, den pågældende dag, i det øjeblik, og gå dybere ind i, hvad for nogle følelser man oplever, historien omkring det, hvad det får en til at længes efter, eller trang til at handle i forhold til. Alle de aspekter, der optræder omkring følelserne, kan man være opmærksom på i meditationen. Og det kan være en rig kilde til indsigt og viden omkring, hvordan man har det, men også følelsesmæssige forandringer. Det er sådan, at mindfulness meditation ikke blot er opmærksomheden på det, der er her nu, men det er også en venlig, accepterende indstilling. Jeg kan sige, at mindfulness meditationen har to vinger. Den ene vinge er opmærksomheden, bevidstheden. Den anden er en venlig, accepterende indstilling over for det, der opleves. Så når du er opmærksom på følelserne, og er det med en venlig indstilling, en accepterende indstilling, så vil der optræde en større accept af, hvordan du har det. Den grundlæggende accept af, hvordan du har det følelsesmæssigt, vil være meget gavnligt for dit psykiske og følelsesmæssige velbefindende. Det betyder ikke, at der ikke også kan optræde svære eller smertefulde følelser undervejs i en mindfulness meditation. Men her er læren, at alle følelser i sidste ende rummer et potentiale for forløsning og for at møde de bagvedliggende behov af følelserne, og dermed også muligheden for at opleve de positive følelser, der er knyttet til opfyldelsen af ens behov. Mindfulness meditation gør det også muligt at øge evnen til at rumme, udholde og bære de følelser, man har. Det i sig selv er også en gavnlig funktion af mindfulness meditationen. Traditionelt set så er der forskellige områder, som dukker op i løbet af en meditation, når man sætter sig ned. Et område er de sanseindtryk, der er for omgivelserne, lyde og lugte osv. Et andet område er fornemmelserne fra kroppen, oplevelsen af spændinger, behagelige fornemmelser osv., der optræder fra kroppen. Tredje område er vores følelser,
er også tæt forbundet med kroppen. Men hele vores følelsesliv, forskellige typer af følelser, er tredje område, der opstår i meditationen. Og et fjerde område er vores tanker, tankeindhold, billeder, ord, alt det, der er i tankerne. Og endelig er der femte område af indhold af tanker, forskellige ting, man kan reflektere eller være opmærksom på undervejs i meditationen. Traditionel grundlæggende mindfulness meditation, så vil der også være en grad af koncentrationsmeditation i starten. For eksempel på åndedrættet. Det vil være som et anker i forhold til, hvad der sker i meditationen. Det vil sige, at man kan vende tilbage til åndedrættet, hvis opmærksomheden vandrer andre steder hen, hvilket den naturligt vil gøre undervejs. Så når man sætter sig for at meditere, så starter man med at have opmærksomhed på ankeret, der kunne være åndedrættet. Læg mærke til indåndingerne og udåndingerne. Og mens man gør det, så vil sindet på et eller andet tidspunkt bevæge sig et andet sted hen væk fra opmærksomhed på åndedrættet. Så er meditation at lægge mærke til, hvor det nu vandrer hen af. Uden at fordømme det, fordi det vil ske alligevel. Bare læg mærke til, at det sker. Læg mærke til, hvis der er en fordømmelse, også tag det med ind. Og det nu vandrer hen til lydene i omgivelserne, til fornemmelsen i kroppen, til en følelsesmæssig tilstand, til tankerne, eller til indholdet af tankerne. Så en mindfulness i forhold til følelser, både være at lægge mærke til følelserne, når de spontant opstår i mindfulness meditationen, men det kan også være at sætte sig for at holde øje med, eller lade følelserne optræde i mindfulness meditationen. Kan tænke på det som noget, hvor du vender blikket eller opmærksomhed mod det sted i dig, hvor følelserne optræder, og så lægger mærke til, hvad der er der. Det kan være opmærksomhed på fornemmelsen i kroppen, det sted, hvor man mærker følelserne. Typisk på forsiden af kroppen, brystkassen eller maven. Og så læg mærke til, hvad der opleves der fra øjeblik til øjeblik. Med en venlig, accepterende indstilling. Så nu inviterer til, at vi kan sidde et øjeblik med mindfulness på følelserne. En praksis, som du kan lave derhjemme. Sæt dig ned, find et sted, hvor du kan sidde i fred og ro et stykke tid. 10 minutter, kvarters tid, 20 minutter, hvad der passer til dig. Og jeg vil guide dig igennem det. Og lad dig opleve de følelser, der er til stede her nu. Luk øjnene. Sæt dig en behagelig stilling. Du kan sidde med rank ryg, uden at sidde for anstrengt. Vågen, opmærksom. Lad ansigtet slappe af, lad skuldrene sænke sig. Den er evangeløs. Hvis du sidder afslappet, er stadigvæk, hvor du holder ryggen selv. Midtvejs mellem himmel og jord. Det er okay at bevæge sig lidt undervejs, hvis du ikke sidder helt komfortabelt. Men ellers prøv at
sidde stille eller forholdsvis ubevægelig under meditationen. Noget af pointen ved den siddende meditation er at afholde sig for at bevæge sig eller gøre noget, og så læg mærke til, hvad der er i sindet, når du gør det. Og nu find dit anker, det du kan vende tilbage til meditationen, dit holdepunkt i meditationen, alt andet klipper. Så ved du altid vær opmærksom på det, så vender du bare tilbage der. Åndedrættet er et traditionelt sted. Du kan lægge mærke til åndedrættet, fornemmelsen ved maven. Men du kan også vælge, at det er hænderne, der er dit fokuspunkt, fornemmelsen i håndfladerne. Og nogen har også krav af at have lydene omkring en, som det fokus på vender tilbage til. Så vælg nu et af dit anker eller holdepunkt i meditationen. Jeg vil bruge åndedrættet. Så når jeg siger åndedræt undervejs, så tænker du bare på, at du bruger dit holdepunkt, dit anker. Mærk til åndedrættet, indåndingerne og udåndingerne. Du sætter dig for at være koncentreret om åndedrættet. Men ikke mere, end at du er åben for, at hvad som helst andet kan dukke op undervejs. Hvis det er en hjælp for dig, så kan du sige for dig selv, jeg ånder ind, jeg ånder ud. En lille del af din opmærksomhed, 10% eller sådan. Se også, om du kan have en venlig indstilling med, som du ser eller oplever med venlighed. Ligesom du siger, det er okay, det der sker, det er okay, det jeg oplever. Hvad du nu kan mærke til andre ting, der er dukket op, det kan være lyde. Så når du lægger mærke til, at din opmærksomhed er et andet sted ved åndedrættet, så bliver du klar over det. Og lige dvæler det og lægger mærke til, okay, jeg skal lyde, eller en fornemmelse i kroppen, eller en tanke. Noget jeg skal, eller noget der er sket, jeg tænker på. Og så har den accepterende indstilling til det, okay, det er der. Så lad det være igen. Så kan du vende tilbage til åndedrættet, eller det der de tanker. Fornemmelsen i hænderne eller lyde.
Nu kan du vende din opmærksomhed imod dine følelser, eller det område i kroppen, hvor du typisk mærker, hvordan du har det. Hvis du ikke har nogen klare fornemmelse af det, så prøv at mærke området omkring brystkassen, solar plexus, maven. Prøv at lade opmærksomheden dvæle ved det område i kroppen, ved hjertet, solar plexus, mellemgulvet. Det er sådan, at det nu nærmest er som, at fornemmelsen af følelserne af dit anker, det du prøver at vende tilbage til. Prøv at mærke fornemmelsen af, hvordan det føles her nu. Dine følelser. Måske er der nogle tydelige følelser, fordi du har oplevet noget. Eller der er følelser i dag, som bare er tydelige. Hvis der ikke er nogle tydelige følelser, så sidder vent lidt og mærker, at der er stille efter følelserne, at der er måske fredfyldte følelser. Eller tomt. Det er også okay. Alt er okay. Der er det, der er. Du er opmærksom. Acceptere, eller lad det være. Tillad det er der. Der er det, der er. Det må godt være der. Det kan også være, at du er frustreret over, at der er ikke nogen følelser. Men hov, der var jeg lige en følelse af frustration. Jeg vil ikke mærke til den. Frustreret over, at jeg ikke kan mærke noget. Og nu kan jeg jo mærke noget, bliver lidt glad. Hov, glad følelse. Der kan jeg ikke mærke til den. Kan jeg hjælpe igen og benævne, sætte lidt ord på følelsen. Jeg gør ikke noget stort nummer ud af det. Så du bruger meget kraft og energi på at tænke på, hvad for et ord skal jeg nu finde til den her følelse. Ellers skal du bare tage en følelse. Det er fint. Mindfulness på følelserne. Følelserne af de tanker nu. Så opmærksomheden vandrer til tankerne eller kroppen. Andre steder i kroppen. Det kan du bare mærke til det. Og vender tilbage. Efter et lille stykke tid, når du acceptere, hvad er dem til følelserne. Eller det sted, hvor følelserne er ved. Typisk form for kroppen. Jo mere du har mediteret, så vil det være nemmere at holde koncentration eller opmærksomheden omkring følelserne og lægge mærke til det. Men det er ikke nogen konkurrence i, om meget lidt man har mediteret. Hvis det er sind, det flyver og farer rundt, så lægger du bare mærke til det. Det er en god træning under alle omstændigheder. Det er helt sikkert, at du vil få noget ud af det hver et andet sted. Men da du startede meditationen, og selvom det har været en ordentlig hovedbunke af alle mulige oplevelser, må også acceptere det, hvis det er sådan. Alt er okay. Der er, hvad der er. Der er også hele tiden noget andet, noget nyt, der opstår. Læg mærke til det. Nu er levende. Bevæger sig hele tiden. Prøv
prøve at ride på bølgen i nuet, og mindful, og nogle gange ryger man af bølgen, opdager det, altså stille og roligt vender tilbage til den. Tiden er det muligt at blive længere og længere. Og det er helt okay, hvor man end man er. Mindfulness på følelser. Hvad er jeg opmærksom på lige nu, følelsesmæssigt? Kan jeg være med det? Kan jeg acceptere det? Ja, det kan jeg godt. Nej, det er svært. Kan jeg være med det? Ja, det kan jeg måske godt. Hvad oplever du nu? Kan du være med det? Hvad oplever du nu? Kan du være med det? Acceptere og sige ja til det. Du kan fortsætte selv lidt og spørge dig, hvad oplever jeg nu? En lille stemme. Mærk, hvad du oplever af følelserne. Spørg dig selv med en lille stemme. Kan jeg være med det? Kan jeg acceptere det? Mærk, hvordan det er at acceptere. Nu det sidste lille stykke tid af meditationen. Bare slip opmærksomheden på følelserne. Slip tanker og slip ankeret. Og ikke prøve at gøre noget som helst. Bare sidde stille. Lad det ske, som sker af sig selv. Hvem er jeg i alt det her?
Kærlig, venlig opmærksomhed, der oplever alt det, der er. Kærlig, venlig opmærksomhed. Tak for at have taget dig tid til at meditere mindful på dine følelser. Jeg håber, du kan få gavn den meditation og måske bruge den derhjemme selv. Jeg ønsker dig en fortsat glædelig Emotion Awareness Day. Tak for i dag.